Denne video præsenteres af Checkin.dk. Jonas, din første træningskamp her i 2014, hvordan ser du den? Jamen, jeg er rigtig, rigtig godt tilfreds. Jeg synes, vi spiller en rigtig fin kamp. Jeg synes, vi får prøvet nogle af de ting, som vi gerne vil prøve af, ikke? Hvor det er, at vi står rent defensivt, og også noget af det, hvordan står vi rent offensivt, når det er, vi vil gerne spille boldene frem. Og så mest vigtigt, eller det vigtigste, det var faktisk at se de tre nye i aktion. Se, hvordan de falder ind på holdet. Se, hvordan de andre drenge tager imod dem. Og det gik over alle forventninger. Jeg synes, vi har set nogle rigtig gode ting i dag. De tre nye der, synes du, de spiller sig rigtig godt på i dag? Jo, men nu kan man ikke sige på en træningskamp her lang tid før, at vi skal spille den første turneringskamp, om de har spillet sig på. Men de i hvert fald spillet sig ind i truppen i den grad. Altså, jeg synes, at vi ser nogle rigtig, rigtig gode præstationer. Altså, vi har Sebastian Andersen ude på højre kanten. Han ligger så og flakser lidt også, og bytter lidt med Bassan, så de spiller bare på hver sin side, ikke? Og jeg synes, vi ser nogle rigtig gode ting fra ham, ikke? Hvor han er boldfast. Han går ind og snuser nogle bolde en gang imellem i Randers' opspil. Hvis han er aggressiv frem ad banen, og vil også gerne deltage og stå samlet med de andre ned omkring det defensive arbejde. Så har vi Jeppe Grønning, som er en arbejdsbi inde på midten, holder rigtig godt sammen på midtbanen, og vi får noget ro både til at kunne angribe, men også i vores defensiv, ved at han ligger derinde og binder det sammen. Og så ser vi Jakob Tjørnelund, der kommer ind over på vores venstre bak, som kommer ind i anden halvleg. Kommer med noget af det her speed fremad og ivrig for at være med i det opbyggende og det angribende. Og så synes jeg, at han er også god til at gribe ind, når det er, at der bliver spillet ud omkring hans område. Så jeg er rigtig, rigtig godt tilfreds med det, jeg ser for de tre nye dage. Så venter træningslejen her på søndag. Hvad glæder du til at komme ned og se noget i Tjekkiet? Jamen altså, jeg glæder mig til at kunne komme ned og arbejde med det taktiske. Vi skal ned og snakke om, hvordan er det, vi gør det her? Hvordan er det, vi gerne vil spille fodbold? Vi skal ned og arbejde med de relationer, vi har til hinanden på fodboldbanen. Altså, når du løber frem, så går jeg ind og bakker under dig, osv. osv. Og det er en af de ting, jeg glæder mig allermest til at komme ned og arbejde med. Så jeg glæder mig selvfølgelig til at være sammen med gutterne og holdet, og at vi får nogle muligheder for at kunne være sammen og lave andre ting, end bare det at spille fodbold, så vi også kommer tættere på hinanden på den måde.